Mød Markus, Malte, Victor og jeg. Vi er de hvide vildmænd, og i efterårsferien rejste vi til Polarcirklen i Sverige for at opleve den storslåede og barske natur, der gemmer sig deroppe. Vi vil se de nordlige naturskatte, som vi hele livet kun har hørt om med egne øjne, og opleve ting, vi aldrig troede, vi skulle se. På dette eventyr var overraskelser og udfordringer bag alle hjørner, men som gruppe og som de hvide vildmænd fandt vi altid vej gennem udfordringerne. Se med i dette 4 episoders eventyr, hvor vi er gæster i samernes iskolde hjemland, og hvor køer erstattes med rensdyr og pandelamper med nordlys. Så nu har jeg brugt hele dagen på at lave en madpakke til vores abiskultur, og jeg er endelig ved at have pakket. Der ligger stadig lidt crap på gulvet. Men sådan de vigtigste ting, jeg har min taske, min mad og min Wii og projekter med. Desværre skal jeg på arbejde inden i morgen. Det er fredag i dag, vi skal afsted i morgen tidligt, men jeg skal først lige arbejde i Rema i aften. Og I vil selvfølgelig gerne se min madpakke, fordi det bliver ikke meget mere spændende end det. Den har vi lige her. Wow! Der er 4 morgenmadsmuffins, så er der 6 burritos, som jeg har brugt 3 timer på at lave i dag. Så det har bare smaget godt. Men that is it. Jeg skal lige have pakket det sidste. Blandt andet fiskestang og sådan noget, men jeg glæder mig bare til, at vi sidder i toget. Så natten gik, og jeg vågnede til denne musik fra min far. Jeg spurgte lige tilbage. Godmorgen. Nu er klokken, skal vi lige se, 6:58. Og jeg har fået spist, pakket. Jeg mangler kun lige at pakke det sidste mad. Og så skal vi ind i toget. Udenfor er der ikke ret lyst, men det er vi ligeglade med. Vi skal op, hvor der er endnu mørkere. Jeg har fået pakket mine ting langt om længe. Blevet færdig med at arbejde i går. Ja, jeg tror også, de andre gutter vil være klar. Så nu vil jeg køre hen og så hente Markus. Så skal vi hjem på stationen. Jeg hentede Markus, og vi nåede turens første tog, hvor vi mødte de andre gutter. Ja. Jamen, godmorgen. Rundt i lejren. Jeg sidder i toget på vej til Vejle. Klokken er 08:04. 08:05. Malte, han er lige i gang med at udfylde Procedulere. Det er en stor udkrydsning. Vi er lige stigen på det første tog. Morgentrætte. Malte og jeg, vi var lige på jagt i går og har brugt hele natten på at flå ender, og de ligger godt og begravet i fryseren. Silas han har bare ligget og sovet trygt som en lille baby hele natten. Ja. Så nu skal vi have sådan en lur, og så på et tidspunkt står den sikkert på noget frokost, noget kaffe, når vi ikke gider at sove mere. Det er nok ikke så meget kortspil, det bliver til på det her bord. Nej. Lad os håbe, det forbedrer sig. Nu er det en time tid, så er vi i Vejle. Ja, tak. Det var det for vloggen. Ses på næste afsnit. Vi blev siddende i toget ind til Vejle, hvor vi stod af for at vente på næste tog. Jeg står lige og bliver truet af en eller anden med sådan en stor sniper-rifle. Vi kigger lige ud på Vejle Fjordbroen, der tænker på, hvor mange gange vi kørt over den, og hvor flot det faktisk er, når man ikke er over på den. Vi står alle 4 er lidt nervøse for, at vi kommer til at skulle bruge togturen fra Vejle til København på gulvet, fordi vi ikke har nogen pladsbillet. Eller oven på hinanden. Oven på hinanden på gulvet. Oven på toget. Ja, så nu ser vi, om vi overlever. Eller... Malte, han er fashion-chefen i dag. Kommer nu. Det er et tog, der kommer dernede. Vi må lægge på. Vi ses senere i vloggen. Som vi frygtede, var der ikke nogen pladser på toget, så vi sad på gulvet. Første plan. Vi er stadigvæk med godt mod. Vi ses forhåbentlig i København. Det er jo Malte til kampen. Ja, så er nu vel det så godt tidspunkt, så der er andre til at få taget sig på. Ja, jo. Silas, skal du humpe den Malte, så vil jeg gerne sidde på over med dig, hvis det er. Altså, der kan godt sidde 2 her. Helt op. Som I kan se, har vi fået den ypperste komfort her i toget. Victor og jeg, vi deler lige en god kvadratcentimeter herovre i hjørnet, og nu får jeg Victors mås også. Ej, vi sidder meget godt til os. Og prøv at se, vi har udsigt over det ganske danske. Over for os 2 lækre gutter. Hold da. Det bliver ikke bedre. Det er ikke meget bedre at være. 2,5 timer senere, så er vi i København.
Den stiveste mås set, at den ikke når. Så kører vi. Og så glæder vi os til næste opdatering om 2 timer, hvor ingen af os smiler eller griner længere. Det er sjovt. Ja. Ja, komforten er altså sjovt. Efter en ukomfortabel, men hyggelig stund på toggulvet, fandt vi ud af, at der var ledige pladser længere op på toget. Så sidder vi ikke på gulvet mere, Jarl. Hvorfor ikke det? Vi har fået plads efter en helvedes base. Ja. Og nu sidder vi her. Og det er meget godt. Ja, og vi sidder på sådan nogle klapstol, så nu er der ikke nogen, der kan komme og sige, at vi skal rykke os. De kan rykke sig selv, mand. Jarl, jeg har egentlig tænkt på noget. Ja. Hvad er det der? Det er et åbent sår, jeg har, når jeg var i en blodig kamp. Seriøst? Ja, med min barbermaskine. Med mit barberskraber. Det ser ud til, at du vandt jo så. Du er herovre. Jeg er stadigvæk. Jeg kom sgu ikke til at rave mit hovedmærke af, da jeg barberede mig i går. Så mangler du kun lige Resten, ja. Og hernede har vi resten af kunderne. Og en konduktør, der kommer der. Hun er ikke i godt humør. Wir gehen auf Lappland. Zwei Lappen. Zwei Mädchen hier. Nein. Ja, eine Mädchen. Zwei. Größte Schwanzherren. Ah, ja. Ja, größte Schwanz. Man muss nicht gelügen, Malte. Du bist der größte Gelügner. Klein. Nein. Kan man se det her? Kan du se, om man kan se Du peger den der bygning der? Du peger på himlen, og den er uskarp. Kan man se bygningen? Nej, det kan man ikke. Det er himlen, du peger på det. Ned. Ja. Kan man se det? Nej. Det er sådan, kan man se bygningen. Hvordan? Vi er kommet til Københavnerland. Så vi har prøvet vores bedste ikke at gå ud af vognen eller røre nogen, fordi det er jo ikke ufarligt. Nej, det er det ikke. Det er klamt at være her, mildest talt. Der har faktisk også lugtet brudt rigtig meget. Ja, så snart vi krydser Storebælt, så begynder der bare at lugte. Lykke med, så spørger sig selv, hvorfor må det? Hvorfor der lugter? Og det gør der så, fordi at københavner heste, de står herovre og proster, som heste jo gør. Men vi er næsten kommet frem til lufthavnen. Vi mangler lige 10 minutter eller et kvarter i den her. Og så skal vi egentlig bare vente i lufthavnen i hvad? Det ved jeg. 10 minutter. En halve stunde. Ja. Weiter an Stockholm. Ja. Så dømmen ud. Vi sind jetzt in lufthavnen. Er det ikke også rigtigt, Jarl? Jo, Weiter. Skulle man jo tro, at vi skal flyve? Nej. Vi skal med tog. Det kan være, det er sådan nogle flyvetog, de har. I don't know. Så det er jo ret crazy views, vi har lige nu. Wow. Jarl, vil du ikke også sige wow? Ja, så Markus han knasker lige et æble i her. Ja. Og jeg tror også, jeg vil pakke min tortillas frem nu. Og så har vi en lille time, og så skal vi ind i de flyvende tog. Og mens vi holder skansen her, så er Malte og Victor lige nede og holde svansen. Altså de, som man siger. Så de pisser. Ja. Vi ser lige, Silas han er ude at fiske. Tager så lige et godt tilløb. Ja, Malte. Med krydderbollenettet i hånden og humøret i top fortsætter turen, og de tapre gutter begiver sig nu ind i det rigtige svenske land. Hvad så gutter? Nu sidder Silas lige og fumler efter sit kamera for at tage anden halvdel af den her log her. Hvis vi kigger ud af vinduet, så kan vi se vand. Det betyder, at vi er ved at krydse Øresund. Vi siger farvel til det ganske danske land. Og hilser på det svenske. Prater du svensker? Og Markus han froder Malte. Han froder Malte. Er du klar på? Så har vi en Maltebrug. Troede dyrt. Kun et eksemplar på kloden. Men vi er kommet til nok en af de fedeste borer, man finder. Udfoldningsfeature. Trapbord. Dobbelt armlæn. Trækker lidt ned, man skal sidde ved siden af Markus. Men igen, det er gode med det dårlige, ikke? Vil folk gerne have kaffe? Ja tak. Der er også kakao. Der er også kakao.
Ja, der må vi begynde. Yes. Så hvis du lyster, så skal... Nej, det skal ikke. Vi er ved at fylde vores Interrail-billetter ud lige nu. Jeg har altid arbejdet hårdt. Han har lavet lidt tjusk i det før i dag, men må ikke. Det går. Må vi se, hvilke byer vi finder på i dag. Jeg tror, vi lige så længe, nu jeg har den. Den ligger i min taske, så den kan man lige. Fredericia. Vi er taget fra Herning til Vejle, ja. Og så har vi teleporteret fra Vejle til Fredericia. Og kan du lige sige, hvor Fredericia ligger? Fredericia, det er en by i Nordmakedonien. Seriøst? Ja, optog vi fra Fredericia i Nordmakedonien til København Lufthavn. Og åbner. Och här i Alvesta hittar man plattformen på vänstersidan i tåget. Vi bor her. Altibox. Skal det, hvordan samler det er så dejligt sådan, du skal bare have fat i sådan hele enden, og så du fører den ned. Jeg tror, de er bedre til det her om. Og Victor, han har ret godt styr. Det er sådan en Napoleon-hat, du. Nej, Victor, det er da flot. Og hvad har vi med Malte? Hvordan gør det der? Malte, han rykker håret ud af hovedet på den. Hvad med mig? Nej, der kommer Nej, du er nok den der. I mean, altså, jeg har også opfundet movet. Det er sådan et næb, det kommer ud i nærmest. Og hvad har vi på bordet? Masser af mad og rod og lort. Mad, rod, lort. Du kommer inte ut där, du måste springa hit! Ja, så havde vi været på. Det var noget gammelt noget. Hvad har du lavet med dine læber der? Altså, mine læber bliver mega tørre. Nu er der ikke mere i. Det var lidt træls. Var det lige? Du får en så har vi kværnet espresso. Efter det her spillede gutterne og jeg et kortspil, hvor det gælder om at huske sine kort. Og så, mens jeg repeterede kortene inde i hovedet, kom jeg til at glemme, hvad det var, og erstatte ordene med muk, fordi vi kan ikke lade være med at sige muk hele tiden. Så det næste klip her er kundernes reaktion på mig, der har glemt, hvad min kort er, fordi jeg har sagt muk i mit hoved. 1, 2, 1, 2, 3, 4! Der sidder i sit hoved. Hvis du lige prøver at pege på dine kort. Vi sidder og spiller kamp. Silas, han skal huske på, hvad de her to kort de er. Og så på et eller andet tidspunkt i sin respektering af, hvad de er, så beslutter han sig for, at det vil være en god idé, hvis han bare kaldte dem begge to for muk. Og så har han siddet og sagt muk muk. Muk muk. Og nu har han glemt, hvad der var. Efter det her spil kort gik der et stykke tid, og så tjekkede vi og så, at toget vi sad på var forsinket. Og det betyder altså, at vi ikke kunne nå vores næste tog fra Stockholm. Derudover gør det, at vi også vil have en hel dag mindre i Abisko. Og derfor er det næste klip her altså 4 temmelig nedtrykte gutter, der er ved at se realiteten i øjnene om, at vi måske skal bruge en hel nat i Stockholms kolde gader. Så den næste, der går, den går 4 om natten eller sådan noget. klokken 18:10 aften. Og hvornår er vi så fremme? Så er vi fremme mandag klokken 10:32. Ja. Så det er bare en nat på hostel, vi går glip af. En time fra. Det vil sige, at vi kan køre klokken 8:30. Vi giver dem 3 timer til at fikse det her tog. Ergo når vi det. Det håber jeg. Med mindre, de er virkelig dårlige til at fikse tog. Nej, nu skal I ikke være så pessimistiske. Nu skal I lære at være på tur på vej. Jeg er meget pragmatisk, vi. Sover på forskud. Det er fordi, du har kendt sovn. Nødt til at Må jeg lige få... Sker der et eller andet her? Ja. Sagen er den. Roger. Mayday. Vi styrtede. Toget er simpelthen styrtet ned. Vi rød af skinnerne. Det der foregår, det er, at vi kører. Og så lige pludselig, hvad gør chaufføren? Kan du lige prøve at genskabe det? Vi sidder her. Vi spiller kort. Vi hygger os. Lige pludselig så siger toget. Alt lortet, det er glidet. Så. Vores tog holdt stille i alt 1,5 times tid. Så vi har misset vores nattog, der skulle gå til Abisko. Så lige nu er alle ved at ringe for at få os nye pladsbilletter, så vi kan komme til Abisko. Stadigvæk i morgen, fordi hvis vi ikke kan komme
på det næste tog, der går på Stockholm. Så skal vi vente til i morgen, før vi kan komme fra Stockholm. Vi skal til at finde en eller anden måde at være i Stockholm igen. Ja. Vi siger på det. Victor spiser, Markus fniser, Malte og jeg kigger på min mad. Vi sidder lige nu i en Stockholm og venter på vores tog. Og Malte, den store, seje, mandige mandemand han har scoret os et freaking sovekupé. Vi kan være på i nat. Så jeg håber, at det næste klip, efter det her klip, bliver os, der sidder inde i en sovekupé. Hvis ikke det bliver og hygger os. Så er det fordi, vi er blevet kidnappet af en eller anden stockholmsk bande. Ja. Så er vi havnet på nattog med opgraderet kupé mod Boden. Hvad så, Silas? Hvad har vi af kommentarer? Jeg synes, det er røvfedt. Jeg kunne kigge ud og se Stockholm og se forbi, mens jeg ligger i en seng. Og de har lige annonceret morgenmad i morgen. Ja, over 11 minutter. Hvad siger Malte? Jeg siger, at det bliver sgu spændende at se igennem det meste af Sverige. Liggende ned. Ja. Nu er der Markus' sidste kommentar. Jeg siger bare fuck. Og nu gør vi os klar til snart at sove, så vi kan komme op i morgen og nyde det svenske vejr og land. Godnat. Toget futtede raskt og barskt nordpå, mens skutterne hvilede deres trætte øjne. Da dagslyset returnerede til landskabet, var det transformeret til et fantastisk og barskt hvidt landskab med sneklædte skove og hvirvlende vinde. Det er blevet morgen her i sovetoget, så jeg er ligesom ude på gangen lige nu, hvor jeg sidder og kigger på vinduet, og herinde der ligger de andre sover. Man kan se Markus lige der. Og ja, I kan lige se, hvordan det ser ud inden fra sengene. Så står vi lige pludselig på Boden station. Vi skal tilbage de sidste 5 timer til Abisko nu. Så det begynder at ligne noget. Vi er allerede nået det sneklædte landskab. Juhu! Armene er højt op i vejret. Det kan komme blive godt. Nu sidder vi endelig på turens sidste tog og nyder udsigten og spiller noget Rummikub. Hvis jeg ikke havde været Hvis du ikke havde lagt en sort syver med det, så havde jeg haft Rummikub. Så kunne jeg slappe af. Den var tilbage på pension. Se ham her. Han vinder hele tiden. Så er vi kommet til Kiruna. Sveriges by med den største jernproduktion. Det skulle gerne være. Vi står nu på toget, og toget er ved at bremse. Vi ankommer til Abisko nu, så Victor og Malte lige har fået de sidste ting med. Oj, og derude har vi Tornetrask søen. Jeg kan lige ane den. Og nu skal vi altså tage de første skridt ud i Polarcirklen. Nogensinde. Første gang i vores liv. Spændende. Oh shit. One small step for a man. One Jackson. Okay. One leap.
i Polarcirklen, gutter. Ja, og det var altså alt for denne gang. Så se med i næste episode, hvor turen og eventyret for alvor starter op i Polarcirklen i Sverige. Her står vi så på en dinglende hængebro. Holdets fotografer er lige i gang med at gøre deres ting. Er du klar over, hvor dyrt det er for fragtet madvarer herud? Så ser vi ude mellem træerne freaking rensdyr. From nosebleeds to floor seats, circle stronger than Cuban links. My gold dance, your gold plated.